Goddag og velkommen her til IntelliPoker. Vi er nået til tredje video i den her serie fra The Big 8. Sidste gang så vi en masse aggressivt spil og nogle all-ins, der både blev tabt og vundet lidt, men vi kan se, at vi i hvert fald har fundet vej til en god stack her. Vi slutter af med den her dame 5 sidste gang og hopper bare lidt derudad i dag. Skal se resten af turneringen færdig. 7-6, bollet til small blind. Ham havde vi lidt battles med sidste gang også. Han åbner generelt ret stort. Her vælger vi at tage et flop af med 7-6 off. Vi har positioner, hvis vi har en idé om, at han spiller ret ærligt, når han misser floppet, så kan vi godt tillade os at tage et flop af her og prøve at tage potten fra ham. Mener vi, at han tit kommer banken alligevel, når han misser, så er det måske ikke det bedste spot at spille her. Så skulle vi måske hellere fold eller re-raise pre-flop. Vi flopper et mellempar her. Han tjekker til os, viser umiddelbart svaghed. Der er stadig en masse overkort, han kunne ramme, hvis vi tjekker bag her. Så jeg foretrækker egentlig at stikke ud med det samme og satse på at tage puljen hjem. Og når han spiller på den her måde, så kan vi kalde op sådan forholdsvis bredt i big blind mod ham. S-knægt her fra sen position. For et meget lavt re-raise i hovedet. Han har været ude med nogle cold 4-bet shoves og så videre tidligere, men man kan sige, det her det virker alt andet lige meget mistænksomt. Det kunne selvfølgelig være et misklik. Det er et klik tilbage fra de 14 til de 28 til de 42. Så det kunne komme lidt an på timing. Hvis den er blevet sådan snap-klikket tilbage, så kunne det jo være, at han har ramt en forkert knap. Hvis han til gengæld har tænkt lidt over den og stadig har fundet frem til, at han vil re-raise til 42.000 her, så synes jeg, det ser rigtig stærkt ud. Han er ude af position. Han har vist tidligere, at han godt kan finde ud af 3-bet større, altså hvor han blandt andet har shoved all in over et andet 3-bet. Så det her, det synes jeg ser meget mistænkeligt ud. Og jeg vil nok træde varsomt fremadrettet. Vi får selvfølgelig rigtig gode pot odds pre-flop. Problemet er selvfølgelig, hvis han rent faktisk har S, og vi rammer det sidste S derude, eller vi rammer en connect, så risikerer vi at tabe rigtig meget. Nu misser vi floppet fuldstændig, så føler jeg i hvert fald ikke rigtigt, at der er nogen grund til at involvere sig yderligere i den her hånd. Det her, det må være meget read-baseret. Og det må komme sig af nogle af de hænder, vi måske ikke har fået set. Det kan være, at han er blevet spottet, lavet det her klik tilbage tidligere mod en anden gut, og har fået vist noget skum op. Det kan være, at det har været det her snap-klik tilbage, men hvis vi har en mistanke om, det er en misklik preflop, så tror jeg egentlig, jeg foretrækker at re-raise med det samme preflop, og forhåbentlig finde ud af det, fordi hvis han så kommer ind med 5-bettet, så er han så polariseret, at han stort set kun har S'er og konger i sin range. Jeg er i hvert fald ikke helt pjattet med det her. Man kan sige, at aktuelt har han jo en kæmpe skummer, og må ikke han stadigvæk tror, at han skummer, selvom han har ramt toeren. Men vi skal være meget sikre i vores sag, før vi skal investere så mange chips i en pulje som den her. Og ud fra det vi har set i hvert fald, synes jeg ikke der er nok der retfærdiggør det. Men igen, det kan være at vi havde nogle stats i løbet af turneringen, eller vi har set nogle andre hænder. Der kan jo være noget hernede, hvor han har spillet mærkeligt. Jeg hæfter mig bare ved, at hans stack umiddelbart ikke har taget de sådan helt store swings, så jeg har helt lidt svært ved at forstå, hvad resonemanget bag er. Man kan sige, jeg ved, at Simon skrev også, at der var en enkelt hånd med noget tyrekål med, så han glæder sig til at høre min analyse af, og må ikke det er, at den her han refererer til. Som sagt, hvis han har en stor mistanke om, det er et misklik, så synes jeg, vi skal raise den op med det samme her. Vi kan sagtens slippe billigt afsted. Hvis han har et misklik, så folder han jo, hvis bare vi siger 79.000 eller 81.000 eller et eller andet i det dur. Og til gengæld shopper han aldrig nogen sådan light ind over 81.000 alligevel.
når floppet kommer her, jamen vi kan være stendøde allerede, vi kan være drawing dead, vi kan selvfølgelig trække til noget løbe klør, men udover det, så bryder jeg mig ikke specielt meget om at bruge sådan et S-høj her som bluff catcher i et spot, hvor vi er blevet 3-bettet præg, og han stikker ud, og han stikker tungt ud, har kun omkring et potbet tilbage på turn. Jeg synes, det bliver lidt for dybt og lidt for varianspræget det her. Men som sagt, det kan være, at der var nogle andre faktorer, der gjorde sig gældende, der kunne retfærdiggøre det. Så får vi endnu et re-raise i hovedet her. Den her gang bliver det at lige takken større, der dobler han det op. Vi vælger at skubbe ind med S-knægt her, og han har samlet lidt op. Man kan sige, nu virker han jo som lidt af en ballademager, når han laver det der med 10-2. På den baggrund er det måske fint nok at komme ind over mesbunden. Nu er det kun en orbit senere, så man kunne måske tro, at han næppe vil 3-bet noget totalt skrammel, når han lige har vist 10-2 op, så han har nok et eller andet her. Så sådan, ja, jeg tror også selv, jeg vil 4-bet skubbe i spottet, men ikke sådan et super fedt spot, synes jeg. Vi kommer ind i et stort flip her, og får taget ned. S-dame suited her, åbner op, og får et kæmpe skub i hovedet her, som vi jo nok var blevet nødt til at betale. Hvis ikke der var en gut bagved, der vågner op. Når han så vågner op bagved, så kan vi nok godt få det med god samvittighed. Og han har samlet kongerne op i baghånden og holder hjem. S-dame suiter hånden efter igen. Åbner endnu en gang og har været meget aktiv på det seneste. Igen kommer det lidt an på, hvilke reach vi har her. Vi åbner trods alt UTG, men det her utrolig lave re-raise, det synes jeg ofte er sådan noget semi noget end de helt stærke fra spillere, som laver en sizing, hvor det ser ud som om de godt kan spille. Altså, det er ikke bare et klik tilbage eller noget. Han har decideret skrevet den her sizing ind, og det er en meget, meget lav sizing i position, som sagtens bare kan være sådan et forsøg at lægge noget pres tilbage. Jeg tror nu egentlig, jeg foretrækker 4-bet med det samme, men at kalde op her, så vi får i hvert fald rigtig gode pot-odds til at skulle betale, så det er svært at folde den i første omgang. Vi flopper noget nær nuts, og vi snakkede lidt om det sidste gang. Indtil videre har vi kun set det her klik re-raise værende nuts fra Simon her, så det er i hvert fald noget, du skal passe på med, at næste gang du møder en dansker, der eventuelt har set de her videoer, så skal du måske hellere bluffe med den, når du klikker, end at have den. Jeg synes ikke, der er noget i vejen for bare at check call her og håbe på, at han bæller videre på turn, og så får det ind på turn eller river. Men han skubber ind med sine 9'er. Og er stort set drawing dead, så det er jo selvfølgelig et fint spot. Og en kæmpe pulje at samle op her. 8-6 suited fra tidlig, helt fint at raise op her. Vi har en rigtig stor stack, så vi skal selvfølgelig ud og arbejde. Kong 8 suited her bliver kaldt fra middle position, hvis vi ikke mener, at han er specielt stærk, så virker det helt standard at få isoleret her. Vi får selvfølgelig rigtig, rigtig fine potter imod ham, der er all in. Hvis vi kan få de 40.000 døde med fra ham, så er det jo perfekt. Og så må vi jo se, om vi kan ramme mod ham. Det kunne vi desværre ikke i den her omgang. Vi kan også se de her små grønne hernede. Det viser alle de gange, vi har fået walks i big blind, så der er fin respekt lige nu omkring vores store stack her. Og igen helt standard selvfølgelig at skubbe ind, når han har under 10 big blinds, eller de her 10 big blinds, så vi stadig være fold equity, og vi har en 7-6 suited, som trods alt spiller fint, når vi bliver kaldt op. Og vi kan se, at vi får et walk mere, så vi får virkelig samlet mange chips op her.
rundt til os igen. Han er kommet op i de her 11-12 big blinds, så igen virker det meget standard at sætte ham ind. Knægte her. En anden stor stack, der åbner. Vi trebetter knappen. Det er selvfølgelig vigtigt at altid være opmærksom på dynamikken i de her spots. Hvis vi er i tvivl om, hvad vi skal gøre, når vi møder et 4-bet her, hvis vi ikke mener, at han kan 4-bet og komme ind særlig light i det her spot, så kunne vi overveje at flat preflop for ikke at bygge en alt for stor pulje. Hvor vi alligevel kun får action, når vi er inde i et stort setup mod damer eller s-kongen eller endnu bedre. Men vi kan også sagtens trebet en hånd eller den her. Det er jo selvfølgelig en rigtig stærk hånd. Det her board vil jeg tit continuation bet alligevel. Jeg synes ikke, der er nogen grund til at give frikort og overlade initiativet til ham og blive bluffet ud senere. Så bare der er en lavt bet på 85.000, eller altså jeg synes ikke, vi behøver engang at gøre det så højt. Bordet er så tilpas tørt, så få draws derude. Det bliver meget sådan polariseret, om vi enten har kæmpe nuts, eller om vi har ingenting. Så jeg synes ikke, der er nogen grund til at bette helt så stort. Jamen, vi fortsætter stilen med at være forholdsvis aktiv preflop og få lov til at samle nogle hænder op for igen endnu et walk i blinds og åbne nogle suited connector, så får man nakken en gang imellem, og man selvfølgelig får lag, og her er vi tvunget til at call med de potodds, vi får. Og rammer 10'eren, men som ikke er helt god nok. Og sådan er det jo tit, når man spiller en stor stack. Vi får lov til at samle lidt op her, og må til gengæld få lag en gang imellem til nogle 3-bets. S-dame suited. Skal vi se, hvor meget han skubber ind for. $400.000. Eller det er ikke engang S-dame suited, det er S-dame off. Det her spot er jeg ikke sikker på, at jeg selv vil tage. Af hvad jeg har set med ham her Pinus, så virker han sådan, altså typen, der racer lidt stort op, men som stadig bare kan check for lidt flop, når han har racet stort for small blind. Han er sådan, måske en smule skæret, måske ikke sådan den stærkeste type pokerspiller, og vælger nok ikke at bluffe, altså komme særlig light ind over et UTG-race. UTG han sidder med rigtig mange chips, og kan også sagtens have en kæmpe hånd her, og vi sådan fanger lidt på mellemhånd. Og ja, Pinus vågner der nogle gange op med S-knægt eller S10 eller sådan noget, men vi skal både slå Pinus range, og vi skal slå UTG's range, hvor vi kan få rigtig mange skillinger rigtig skidt ind. Så jeg vælger at lade den her gå, og sige, okay, den må de andre tage, fordi jeg simpelthen er blevet sat i et dårligt spot, hvor jeg er på mellemhånd. Jeg synes, det er for risky det her. Altså chancen for, at UTG vågner op med en stor hånd, er bestemt til stede, og så kommer vi rigtig skidt ind. Aktuelt mod knappen, som vi snakker om ham her Pinus, jamen han har 10'er, så mod ham er vi endda bagud, plus der er muligvis noget blokker-effekt, at ham, der har racet UTG, endda måske har racet med et S for eksempel på hånden. Ja, jeg synes, det er lidt spild af chips det her. Vi kommer aldrig særlig godt ind mod Pinus range i forvejen, og som sagt havde vi en stor stack bag ved os. Aktuelt vælger Big Blind at komme med os med damer. Så vi har desværre ikke engang et flip, man skal ud og bruge nogle S'er. Det kan man se her, hvor varm Simon også har været i den her uges tid, hvor han har vundet de her store turneringer. Det skal man selvfølgelig også være, ellers kan man ikke komme igennem de her felter, men man skal selvfølgelig passe på med at opsøge for meget varians, og det her, det er at opsøge for meget varians. Det synes jeg næsten ikke, der kan være nogen tvivl om. Vi skifter vi bord her. Det kunne jo godt snart være noget finalebord. Det er jo lidt svært at se. Og hvis det er for finalbordet ud fra, at vi lige har taget 2 mand ud, jamen det gør det bare endnu mere til et fold, fordi sådan en type som Pinus, der sidder og racer stort op, og med en check, fold og flop og så videre, det er sådan en gut, der rigtig gerne vil op igennem rækkerne i forhold til pengene, og som rigtig gerne vil på et finalebord, så han laver altså ikke ballade lige en finalebord mod en kæmpe stack, der åbner UTG.
Her vælger vi at raise den op efter et UTG-limp. Prøver at lægge lidt pres på ham, og det virker jo fint. Og vi er kommet godt afsted på det her nye bord i hvert fald. Så samler vi sørme der også S'erne op her. Der bliver shoved all in, og vi klikker den bare en smule op. Kunne overveje at give den et lille nøk mere. Big blind, som har position på os, og en forholdsvis stor stack, skal trods alt kun betale under 70.000 for at se en pot, der i forvejen er på 250. Det kunne han godt finde på at gøre med måske lidt for mange hænder i forhold til, hvad vi har lyst til. Men han folder, og vi holder hjem med S'erne her. S10 suited. Vælger at raise den op til de her 136.000. Og det er selvfølgelig vigtigt at altid have en plan klar, så det her det må selvfølgelig være for at kalde lidt all in. Hvis han shopper ind nu, så kan han skubbe omkring 400.000 ind over en pulje, hvor der allerede ligger 350 derude, der kan vi ikke folde. Så man kunne vælge at en gang imellem, hvis hans stats er, at han er meget tør, og vi ikke rigtig mener, at han åbner specielt bredt, eller kommer specielt dårligt ind, jamen, så kunne vi få lag-præg. Vi kunne også vælge flat en gang imellem præg. Men når vi vælger re-raise, så er det i hvert fald for at kalde lidt all in. Når man skal ud og kalde lidt all in, og han i forvejen har åbnet halvstort ham her, så kunne man overveje at gøre det en lille smule større. Problemet er, at med den her sizing, der skal han ikke betale særlig meget preflop, og man vil se en del spillere på det her niveau, som det kan godt være, at Simon spiller sådan et race eller foldspil i forhold til 3-bets og 4-bets og så videre, men det er ikke alle, der gør det, og det er sådan lidt et problem, hvis han sidder og kalder op præg. Forstået på den måde, at vi får bygget en pulje på omkring 400.000, hvor han har 400.000 tilbage. Det vil sige, der sker højst sandsynligt det på floppet, at han tjekker over til os, og vi vælger højst sandsynligt continuation bet, uanset om vi har ramt eller ej. Og ret ofte skubber vi måske bare, eller vi better stort ud, hvor vi er committed. Og det vil sige, at han skal egentlig kun betale de her omkring 50.000 mere lige nu. Velvidende, at vi kommer altså ind for 400.000 mere på floppet, eller 800.000 i alt på floppet, hvis han rammer noget. Og det giver ham på en eller anden måde nogle implied odds, han kan gå lidt efter, så man kunne måske overveje at gøre sizing en lille smule større. Hvis vi slet ikke har noget på ham, jeg mener ikke, vi har spillet med ham ved de andre brugere, har jeg heller ikke noget mod bare at få lag preflop her. Vi har samlet fint op, og han stack er en smule ulækker til at skulle 3-bet og kalde lidt all in. Men vi har valgt at tage den aggressive linje, og bliver selvfølgelig nødt til at kalde, når vi har valgt at 3-bet her, for at skabe en rigtig stor pulje med S10 suited, som ja, måske er en smule varianspræget igen. Men når man er varm, så er man varm, og vi kan også tage den her ned. Ham heroppe, han har vist 3-bet også en enkelt gang før, så ham skulle vi måske snart ud og prøve at teste med et 4-bet. Jeg synes egentlig, det her er et okay spot, fordi der har vi position, og vi har en hånd, der er nogenlunde spilbar. Skulle han finde på at lave et mærkeligt call-præg, og plus vi har et S til at blokere, at han skulle have nogle af de her S-kombinationer. Så der kunne man have overvejet et 4-bet. Jeg bryder mig ikke særlig meget med et call til gengæld. Rammer vi 8'eren på floppet, vi finder aldrig rigtig ud af, hvor vi står henne. Rammer vi S'et, kan vi let være domineret. Så 4-bet eller fold. Kongen 4 off. Small blind åbner. Igen tager vi den her meget, meget aggressive linje. Det kan være fint, hvis det er finalebordet det her, som det tyder på, det kan godt være, at det er 2 bord tilbage. Jeg er lidt i tvivl. Men i hvert fald så er der jo mange, der begynder at kigge lidt mere til pengene. Igen, det kommer lidt an på, hvordan vi har set ham med at spille i de hænder, vi heller ikke selv har set. Altså har han åbnet nogle af de her hænder, er han aggressiv, eller har han siddet helt tør? Hvis han har været meget passiv, så må vi selvfølgelig bare forlade her. Kongerne. Et fint spot, hvor ham her gutten, som jo nok allerede nu tror, at der er noget dynamik imellem os. Han har 3-bet os et par gange, og forventer nok, at vi snart kommer ind med et 3-bet.
Jamen han vælger her at åbne UTG, som selvfølgelig for det første fortæller os, at han nok har et eller andet med hjemmefra. Og hvis han samtidig er typen, der let kan komme til at overvurdere den her dynamik, så er det jo et rigtig lækkert trebet spot med en stor hånd her. Hvis der ikke havde været nogen dynamik overhovedet, så kunne man jo overveje at flat preflop. Han skubber ind over, og vi er selvfølgelig bare ude i et kæmpe setup her med hans damer mod vores konger. Og selvom han flopper et farvetræk, så holder den bedste hånd hjem. 7-5 suited. Flopper en godter her og vælger continuation bet. Helt fint. Vi har en kæmpe stor stack her, så der skal selvfølgelig bare lægges pres på. Ikke så meget at sige til den hånd. Hvor meget skubber han? 200.000. Ja, den er måske også en smule tvivlsom. Igen, når man har de her hænder, hvor man måske var lidt i tvivl, kunne man jo lige gøre sig selv den tjeneste og gå ind og kigge lidt efter, om man har taget en forkert beslutning, og om der er nogle ting, man skal justere ind til en anden god gang. Vi skal bruge 36%, omkring 37% her. Og vi kunne skrive, at han skubber nok alle par. Han er nede i 5 big blind. Må ikke også han skubber... Lad os antage, at han skubber alle s'er. Så går vi jo... det fik vi jo bare skrevet forkert. Og så skubber han vel nogle af de her høje kombinationer, når han er så langt nede. Sådan et eller andet i den her dur kan vi prøve at regne på. Mod den her range, der har vi ikke helt nok equity til at kalde. Man kan sige, til gengæld slår vi en mand ud, vi ryger op i pengepræmierne, vi viser, at de ikke skal skubbe light mod os, osv. osv. Men vi skal finde lidt flere handsker, før vi kan få den bred nok til, at vi kan kalde, og det kan også godt være, at han ikke skubber. Nu ved vi jo ikke helt, hvor tight han er, og hvordan han har tabt sine chips, og hvornår han har tabt dem. Hvis han har tabt dem hånden inden, jamen, så kan vi antage, at han skubber rigtig bredt. Har han tabt dem 5 hænder for inden og foldet siden da, så skubber han jo nok ikke helt så bredt her. Og så begynder det selvfølgelig at blive endnu mindre profitabelt at kalde op her. Han viser i hvert fald S-kongen her, og har samlet en rigtig stor hånd op, og den kunne vi ikke klare. Femmerne her. Flopper et sæt, og der bliver leadet ud i os. Der er en del draws derude, og det er en dyb modstander. Better forholdsvis lavt. Jeg har ikke noget imod hverken et flat call eller bare raise den op med det samme. Jeg synes begge dele er der bestemt merit for. Vi kunne, den kan gå begge veje. Turn er en blank 6, og vi beder selvfølgelig videre nu for at beskytte vores hånd mod de her mange draws og få lov til at tage hjem. All in her. Vi har samlet kongerne op. Kommer ind mod S-dame, som rammer ret stort her, så den kunne vi ikke klare. Dame 5, raiser fra small blind. Man kunne overveje at give den et lille hak mere, end når nu vi er så dybe som vi er, men hvis ikke de sidder og betaler op og prøver at udnytte deres position, så er det selvfølgelig bare at fortsætte med at klikke. Igen, vi kan se, at vi får stadig ved samle nogle hænder op, eller får nogle walks i big blind her. Selvfølgelig rigtig lækkert. Nå, det her må være finalebordet så. Så det var noget finalebords bobbelagtigt noget nu på det sidste bord. S-konge her. Raiser den selvfølgelig op med det samme. Får et all ind i hovedet og kalder selvfølgelig, og der er altså en spiller, der vælger at spille
aggressivt til, at hvis det er finalbordet, så virker det selvfølgelig meget spyve, uden at kende os og bare hamre så mange chips til midten med det samme. Men vi takker og bukker. Knægtene her, hvor vi kan trebet i position, får et call, et lækkert flop her til vores hånd, og vi better selvfølgelig ud og får lov til at tage ned her. S6 suited på knappen. Meget, meget standard at åbne med vores kæmpe stack her og lægge masser af pres på finalebordet. Sådan et finalebord som det her, hvis nu antager jeg det finalebordet, det håber jeg ikke, jeg tager fejl endnu en gang. Der er trods alt en del hænder tilbage. Det kunne godt, ja. Vi håber, det er finalebordet. Uanset hvad, så hvis det her var finalebordet, så er det i hvert fald altid vigtigt selvfølgelig at prøve at orientere sig om de andre stacks og de andres motiver. Er der nogen, vi regner med, der prøver at folde sig op igennem pengene? Er der nogen, som sidder og skeler, måske for eksempel specielt over til ham her, som kun sidder med 300.000 tilbage? Hvis man har en fornemmelse af, at der er en gut eller to, der sidder og venter lidt på, at han er røget ud, så de i det mindste sikrer sig endnu et hop op af pengene, jamen så er det klart, så ligger vi endnu mere tryk på i den her periode. Her bliver der åbnet UTG og et flat call, og vi har en hånd, som har en masse potentiale til at ramme stort, så vi vælger at betale. Det synes jeg er fint nok. Vi misser floppet, men kun et enkelt overkort. Til gengæld er der også stadigvæk nogle overpar mulige. Vi har en gut i blinds, som trods alt kun er tjekket, så selvom preflop og Grace umiddelbart ikke virker interesseret, så synes jeg godt, vi kunne overveje bare at folde floppet. Vi finder, altså der er mange muligheder for, at den action ikke er lukket endnu, og der er også mange muligheder for, at vi er bagud lige nu, eller eventuelt bliver bluffet af den bedste hånd alligevel i løbet af de næste par streets. Så jeg synes godt, vi kunne overveje bare at folde af i første omgang. Og vi får hele banden med, men rammer desværre ikke noget her, og må selvfølgelig bare stille og roligt give den op. Kongerne her. S-dame. Altså, jeg synes igen, det er voldsomt varianspræget det her. Vi har altså en gut, der sidder bagved. Vi sidder med næsten 100 big blinds hver, og han har åbnet UTG, og alligevel vælger vi bare at hakke sådan 100 big blinds ind og håbe på, at han ikke har en bedre hånd. Ja, vi gainer. Vi vil selvfølgelig gerne ind mod ham heroppe, og ja, vi er måske marginalt foran hans range, men den million, vi kan tjene fra ham, er jo ikke sådan afgørende for, at vi vinder turneringen lige nu. De 4 millioner, vi risikerer ved, at vi kan blive kaldt bag, de er til gengæld ret afgørende for vores videre chancer i turneringen. Så jeg synes godt, vi kunne overveje enten at kalde op her, fordi det stadig ser lige så stærkt ud, og så lave et stramt fold, hvis UTG kommer ind over, eller bare folde i første omgang. Og igen, det er sådan et spot, hvor vi har S-dame, og vi har altså nu set de her 10'er og knægte og så videre, som måske ikke nødvendigvis er bunden af deres range, men det er trods alt sjældent, at vi kommer ind og er sådan specielt godt inde. Vi kommer nogle gange ind og flipper, og vi kan nok også godt risikere at se S-kongen og så videre en gang imellem. Så ja. Man kan sige, det er i hvert fald tydeligt, at vi er lidt varme i det. Jeg tror, hvis man er i en kold periode, så tager man altså ikke de her kæmpe gambles på samme måde. Her bliver der 3-better for knappen, og vi 4-better S2 off. Rigtig lækkert at se, og får lov til at tage hjem. Floater her på floppet. Igen, vi skal jo gerne have set noget fra vores modstandere, der kan retfærdiggøre det, men det kan der jo sagtens have været i andre situationer. Vi limper ind med konge 8 suited her. Jeg tror, jeg foretrækker bare at holde stilen og racen op. Vi har en kæmpe stack nu, og også der skal ikke pres på de andre. Nu ender det med, at vi er ude af position. Vi har ikke initiativ. Han har den formodet bedste hånd, og det er sådan ret mange dumme ting i forhold til vores hånd, hvor vi har givet den lidt op preflop. Det her, det bryder jeg mig ikke om. Vi har en gut, som mod chipleaderen vælger at raise den op for big blind. Han tjekker bag på floppet, som indikerer en eller anden form for showdown value, eller at han har misset fuldstændig, men det han har raised op som har misset, det indeholder rigtig mange S-X kombinationer. Så at begynde at lead ud i ham på et S, det forstår jeg ikke noget af, når det rammer hans range sindssygt hårdt, og vi nærmest aldrig har et S.
Øh, ja, der kan komme noget level-tankegang, altså kan det være, at han tror, at vi er endnu stærkere end et S, men det tror jeg overvurderer den gennemsnitlige $8 modstander en smule. Hvis han har et S i sin hånd, S knægt, whatever, så kalder han nu, og så kalder han River nærmest uanset hvad der kommer. Så det synes jeg er spild af chips. Aktuelt har han 8, som man kan sige, at han burde nok have stukket ud på floppet, men når han også kalder vores bet med en hånd som 8, jamen det viser bare endnu mere, at det var lidt spild af chips det her. Kongen knægt, 3 bet i hovedet. Igen, jeg vil foretrække at 4 bet eller folde med sådan nogle handsker her, som er lidt domineret af hans range, og hvor vi tit må give den op, når vi ikke rammer noget som helst. Hvis vi skal have en calling range af nogle af de her 3 bets, hvis han begynder at komme ind med rigtig mange af dem, så er det her en meget bedre hånd at kalde op med, synes jeg, fordi den flopper stort, og er let at spille efter floppet, og er nærmest aldrig domineret. Fint at stikke ud på turn. Han viser umiddelbart igen den her form for potkontrollerende stil, hvor han tjekker bag på floppet. Måske med noget showdown value, og selvfølgelig er igen en hånd eller S-dame eller sådan noget, er en ret stor del af hans range. Så vi prøver at stikke ud på turn og beskytte vores hånd. Desværre rammer den S'et på river, og så ligner det et standard checkfold her. Han better har været 420, og jeg kan ikke se nogen grund til at kalde op her. Ja, S-dame. Det må være sådan måske lidt et resultat af, at vi lige har tabt en 3 stykker i streg, og er måske en lille smule frustreret her, for det her det ligner lidt semi-tilt call. Han bluffer aldrig nogensinde der. Ja, men her racer vi den op igen for small blind, og han laver det her meget pressende re-raise fra big blind, som ikke er specielt stort, og som ikke koster ham så sindssygt meget, men som lægger rigtig meget pres over på os, fordi vi skal nu til at tage stilling. Vi skal ud af enten 4 bet ude af position, og gøre det til en ordentlig sizing, så vi ikke bliver kaldt alt for ofte præg. Eller så skal vi ud og folde af, eller ud og spille et flop, hvor vi er ude af position og ikke har initiativ, og så videre, så videre. Så jeg kan rigtig godt lide hans bet. Nu gør jeg det meget lavt, og vi har en hånd, der trods alt kan spilles, og vi kan nok godt tillade os at se et flop en gang imellem her, men at folde af i første omgang gør mig bestemt heller ikke noget. Og så måske generelt skrue lidt ned for charmen i de her small blind, big blind kampe mod en gut, der virker til at være dygtig. Og så hellere bare raise knappen masser og forsvare vores big blind mod de 2 andre spillere. Jeg tror ikke, jeg er så pjattet med at stikke ud her. Nu har vi set 2 potter fra ham, hvor han har 3-bettet præg, og hvor han tjekker flop bag. Den ene gang havde han 8 på et 6-5-4 board, den anden gang havde han S-dame på et 7-7-6 board. Altså begge gange med showdown value og nogle handsker, hvor han som minimum kalder turn her, og nogle gange også river. Og vi roder os ud i nogle store, svære beslutninger, synes jeg, ved at prøve at bluffe dem hjem her på sådan et board, som meget sjældent har ramt os. Der er ikke særlig mange kombinationer, hvor vi racer preflop og kalder et re-race, der rammer en 3'er eller en 4 for den sags skyld. Så vi prøver at repræsentere noget af der S10 eller 10-9 eller bunden 10, men altså hvis han også har showdown value og så videre, så samlet set tror jeg ikke rigtigt, det kan svare sig. 4'erne her. Det er godt nok et halvstort shove, synes jeg. Vi kunne godt vælge bare mod en gut som ham her, og 3-bet lavt. Og måske endda folde til et 4-bet shove, hvis vi mener, at han er tør nok til det. Jeg synes i hvert fald igen, vi risikerer lige lovligt meget. Altså der ligger 200.000 derude, vi sidder med 3,8 millioner, og vil jeg altså risikere 2 millioner for at vinde 200.000. Igen synes jeg, det er sådan en spot, hvor vi skal overveje 4-bet eller folde. Vi er selvfølgelig ved at være lidt træt af en hele tiden 3-bet også, og prøve at lægge noget pres på ham her, mens vi har position og så videre, må være ganske fint, og han folder også fint af den her gang.
Og heller ikke så meget at sige til den. Ja, virker også ganske standard. Ja, fint 3-bet her. Vi får en del respekt ved at 3-bet ham ud af blinds, når vi ikke har gjort det så meget før. Jeg synes, det ser meget godt ud. Jeg synes, vi skal passe på med at lave de her for mange af de her calls ud af position mod ham her, som virker til at være den måske sammen med os dygtigste spiller tilbage. Det er de 2 andre, vi skal køre på, og så må vi tage ham der heads up, når vi når så langt. Igen, nu kan vi jo se, når mørkerød hernede, så uden at vide, hvordan vi taber den, så er det jo et problem, at når vi endelig rammer noget, der er det bedste, vi overhovedet kan ramme, at vi ikke kan være sådan helt sikre på, hvor fanden vi står henne i hånden. Nu er den en smule atypisk, den her hånd, fordi han vælger så at stikke ud på floppet den her gang. Det har han ikke gjort de andre gange. Check call synes jeg er helt fair på floppet. Se om vi improver hos hånd, og se om han fortsætter sin aggression på de senere streets. Det gør han ikke umiddelbart på turn. Og vi vælger et value bet på river her. Det synes jeg heller ikke, man kan fortænke os i, som hånden er spillet. Og han har samlet et not farvetræk op på turn, som han vælger at tjekke bag og ramme på river. Og man kan så måske begynde at danne sig nogle tendenser til, at S8 mener han trods alt ikke er så stærk på et board som det her, så derfor stikker han ud med den, hvor han ellers har kørt den meget potkontrollerende stil med S-dame og 8'er tidligere. Igen 4-bet eller fold. Jeg synes, vi spiller lige lovligt mange flops mod ham her, som er dygtig. Her der tror jeg egentlig, jo, vi kan godt kalde igen. Jeg har egentlig heller ikke noget mod et re-raise med det samme. Altså et shove her. Vi kan repræsentere en del af de her sæt 2 par 7-5-agtige kombinationer og få dem til at folde en masse hænder af, så vi slipper for at møde et stort riverbed alle de gange vi misser her. Han tjekker, og vi stikker ud med vores missede draw og får lov til at tage hjem. Jeg tror bare, at jeg re-raiser turn i stedet for. 7'er. Ja, meget standard. Så lidt klam sizing på river, hvor det virkelig ligner et value bet, og vi ved, at han helt sikkert godt kan tjekke nogle af hans stærkere hænder bag på floppet, og med den her sizing på river, der tror jeg, at vi godt kan folde. Jeg tror sjældent, at han bluffer med den sizing. Samler vi damer op, re-raiser, kommer ind mod 9'er. Konge-dame hånden efter. Igen får vi kaldt op. De gange vi har 4-bettet, synes jeg egentlig, at vi har haft fin succes med det. Han har foldet en del gange til 4-bet, så jeg synes egentlig bare, at vi skal 4-bet ham noget mere, i stedet for hele tiden overlade initiativet til ham. Kommer der sådan et board, som selvfølgelig kan ramme vores range godt. Jeg synes egentlig, det er fint at prøve at teste ham med et lavt re-raise på det her board, og se om vi kan få ham til at folde af. Det kunne vi så ikke i den her omgang, og så må vi kigge på den til ham. Men generelt som gameplan her, som efter vi er blevet 4-5-handlet, der kunne man måske godt have overvejet at tænke lidt mere i at holde sig en smule væk fra ham her, indtil vi kommer heads up. Sige, okay, det er en dygtig aggressiv spiller. Han har position på os. Så har han altså bare helt naturligt en fordel. At sige, jamen så må vi prøve at pounde lidt på de 2 andre, måske sætte tempoet en lille smule ned. Og så skal vi nok tage ham, når vi kommer heads up, hvor vi ligesom får udlignet den her positionsfordel, han har fået. Og selvfølgelig spille de store handsker mod ham hårdt og så videre. Når vi rammer så hårdt her, så tror jeg bare, at jeg check-caller. Vi skal ikke være så bekymret for, altså et S skal vi nok få bygget en stor pulje mod alligevel. På et SS-board her, når vi har kaldt op i blinds, så er det meget få bluffs vi laver. Vi kunne have et flush draw lige nu, og udover det, så bluffer folk generelt meget sjældent på sådan et board her, som har ramt preflop raiseren, og som ikke har ramt vores range specielt godt. Så jeg tror egentlig, vi får lidt for meget kredit, når vi raiser her.
som sagt, jeg er med på, at vi selvfølgelig gerne bare vil have bygget en kæmpe pulje de gange han er ace-konge eller ace-dame. Men der skal han jo nok komme farne på turn igen, og så kan vi race der. Og så har vi det mindste fået et street mere ud af ham de gange han er på et bluff. S8 her. Racer knappen. Flopper en 8'er. Ja, ikke så meget at sige til den igen. Igen bliver stacks en lille smule klamme. Vi får re-racet en stack size, der gør, at vi næsten er committed, hvis han kommer ind over toppen. Og af det vi indtil videre har set, har han været utrolig tight ham her. Klart den mest tighte ved finalebordet, så jeg tror godt bare, jeg kan drysse preflop mod en gut som ham her. Og finde et bedre spot og lægge pres på ham. Nu vil jeg der så komme et cold 4-bet ind, og han flatter det her cold 4-bet, som selvfølgelig ser helt vildt mærkeligt ud. Og nu er vi ved at være dernede, hvor vi bare skal have ham med ud og få den heads up. Og det, altså jeg synes egentlig, at det her det er et meget fint 4-bet spot at tage. Vi må antage, at han tænker lidt ligesom jeg sidder og siger nu, at vi nok tænker meget i at komme heads up nu og få udlignet positionsfordelen og komme et hop op i pengepræmierne osv. osv. Og vi nok derfor giver meget respekt til hans 3-bet her. Så jeg synes, det virker fint at komme ind med et 4-bet her. Flopper et rigtig, rigtig skidt flop til både vores range og specielt vores hånd. Og han donk lige derud i os, og jeg giver den også bare op her. Igen, jeg er ikke sådan helt pjattet med S3 suited mod hans range her, når han har spillet, som han har gjort. Så den kan jeg godt bare folde præg. Det er meget sjældent, vi flopper noget som helst, som er noget værd. Så sætter vi ham ind på floppet, hvor vi flopper en godter. Kun et potbet tilbage. Tja, Joe. Men jeg synes bare, vi skal holde os væk preflop. Det burde være muligt at grind ham helt ned, og så tage ham, når vi har en ordentlig handske. Her får vi kaldt op igen med en meget marginal hånd mod ham. Og så vælger vi da så sidde stille lidt. Og nu er han kommet lidt op i chips, så giver det lidt mere mening at lave de her ting, hvor vi kan netop lægge noget pres på ham. Før der var han lidt for committed. Her kan vi godt shove ind, ja. Altså han tripper også utrolig meget ham med den anden gut, og vi bliver selvfølgelig nødt til at tage nogle stands en gang imellem. Og det her er en fin pot selvfølgelig at tage ned og komme op i de 4 millioner igen. Igen, jeg synes ikke, der er nogen grund til at sidde og tage af med 3-5 off. Så lav det der lave 3-bet i stedet for at lægge noget pres over på ham. Nu skal vi sidde og bluffe den hjem på alle boards, hvor vi ikke rigtig aner, om han har ramt eller om han ikke har. Så hellere lægge presset på en preflop. Nu har vi så samme scenarie som tidligere. Vi 3-better, og han cold 4-better, og vi må igen folde af. Han har meget godt styr på os ham, den anden gut der. Og det her kan jeg bedre lide, hvor vi får lavet det lave 3-bet preflop. Nu rammer vi så også kæmpe stort selvfølgelig, og det gør det hele lidt lettere. Og vi tager en rigtig fin pulje hjem her. Og så er det tid til heads up. Han klikker den tilbage. Vi vælger re-raise med det samme. Det synes jeg virker meget standard. Og han folder af her. Det kunne godt ligne, at han har lavet et misklik preflop. Konge 7 suited. Vælger at tage et flop af til et 3-bet. Når vi vælger det, skal vi selvfølgelig også være klar på at lave lidt ballade en gang imellem. Så at tage et flop af her, synes jeg virker meget standard. Jeg ved ikke helt, hvor pjattet jeg er med re-races så tidligt i en match, fordi man kan sige, så tidligt i en match, uden vi kender mere til hinandens heads-up-spil, så ser det meget, meget, meget polariseret ud det her. Jeg tvivler på, at vi racer særlig mange kombinationer af 5x eller 9x, så vi ligner et sæt eller ingenting. Der er ikke rigtig særlig mange draws derude, udover 4-3. Så hvis vi kun kan repræsentere et sæt i vores, value range, så har vi nok lidt for mange bluffs lige nu, og det burde han kunne finde ud af. Hvad sker der her?
Han stikker returner, så han kalder op og leader ind i os for cirka 1 million, hvor vi rammer turn. Vi vælger at betale, og han har kaldt floppet med en gutter, som han leader turn med, og der var vi heldige, at vi ramte turn, ellers så havde vi jo nok blevet nødt til at give den op rigtig tit. S-dame suited. Generelt i de her heads-up matcher, synes jeg specielt igen mod en aggressiv spiller som ham her, som virker forholdsvis kompetent. Jeg synes ikke, der er nogen grund til at sidde og kalde op med kongen 6 ude af position. Vi har ikke initiativ, vi har ikke position, og vi har den dårligste hånd, i hvert fald den, der kan repræsentere dårligst. Så trebet eller fold, ikke det der med at sidde og være den passiv på den her måde, hvor vi ikke har en idé om, hvad han har. Han er inde og trebet igen her. Han trebetter selvfølgelig en del, og vi bliver nødt til at tage nogle 4-bet spots, og vi har fået chip leadet nu, så det er fint at lægge noget pres på ham. Og det er hvornår og hvilke hænder vi skal tage de her 4-bet spots med. Hænderne bliver ikke så vigtige. Det handler meget om mavefornemmelsen, der ligesom skal fortælle os, at den her gang, nu har han lige foldet 2 gange i streg, og nu sidder han helt sikkert og tænker, at han får lidt mere kredit. Nu kommer han ind med 3-bettet. Og så er det selvfølgelig vigtigt at prøve at være det her skridt foran og sige, ja, så derfor kommer jeg ind med 4-bettet. Og selvfølgelig lige huske at gennemtænke, jamen ved han godt det, og kommer han så ind med 5-bettet, eller tænker han kun lige i første omgang på 3-bettet. Så hele tiden prøve at være sådan et skridt foran og fornemme, jamen hvad er han ude på, og glem lidt mere, hvilke hænder det egentlig er, vi reelt har. Vi får et walk igen, som vi har gjort her, og får S-knægt. Vi kan se sidste gang, altså det vil sige, ja, sidste gang vi havde knappen, der var vi jo så inde og 4-bet. Han 3-better igen, virker meget oplagt at lave det omkring samme sizing med 4-bettet, så han kan skubbe ind over løst. Og det gør han også her med S3 off. Han samler en 3 op på turn, men vi kan jo se, den er mørkegrøn, så må ikke, der kommer et dejligt river kort. Og det gjorde der. Rigtig fint spil. Jeg synes, at det er tydeligt, at Simon her, han er overlegen i forhold til en $8-tur, altså i forhold til det generelle niveau. Der er rigtig mange gode aggressive tendenser. Vi ser masser af fejl for de andre, som jeg ikke synes, vi ser på samme måde. Jeg synes dog, at det også er tydeligt, at det måske er en ret varm periode, fordi der bliver godt nok opsøgt noget variant, som hvad skal man sige, i en neutral periode måske ikke er så smart at gøre. Ja, nu vågnede de ikke op særlig tit. Der var en 2-3 spots, hvor nogle kæmpe stacks bagved kunne have vågnet op med en stor hånd mod vores S-damer. Det gjorde de ikke. De gange vi kom ind, det var så mod henholdsvis knægte og 10'er, og der vandt vi begge flipsene. Og så tænker man måske ikke så meget over det i de perioder, hvor det går godt. Men det er vigtigt at være opmærksom på ikke at opsøge for meget variant i de her spots, hvor vi har store stacks med store stacks bagved, og hvor ham, der skubber ind over, jamen hans range er jo ikke så bred. Det er jo ikke fordi, at vi sidder og tror, at han skubber S5, og derfor er S-dame nuts. Det er sådan nogle spots, hvor de skubber måske 10'erne op efter, og måske S-knægter op efter, og så er S-dame jo altså ikke så meget foran. Så hvis jeg sådan skulle give et par gode råd, så er det at måske en gang imellem at holde lige lidt igen med at opsøge den der helt voldsomme variant. Måske passe på med at kalde lidt for mange trebets, og måske passe på med at blive lidt for stedig mod ham her, vores ven, som vi endte heads up mod i nogle perioder. Men ligesom måske lægge gameplan lidt om og sige, ja okay, han har position, og nu er han inde i en periode, hvor han har fundet ud af, at han kan trebet mig rigtig meget. Jamen, så er det måske ikke så smart at sidde og kalde op 3-4 gange i streg. Så hellere at sige, men så må han få den, og så må jeg lige vente lidt med at race en orbit eller 2. Det havde vi masser af tips til at gøre. Men jeg synes, at det var rigtig interessant at prøve at lave her fra den her $8-tur. Jeg håber, I har fået noget ud af det, og set lidt anderledes dynamik, end der har været i nogle af de andre videoserier, vi har lavet. Så endnu en gang stor tak til Simon for at udlåne af den her hand history, og stort tillykke selvfølgelig med sejren. Tak for den her gang.